Dut. Det passer meget godt. Så hage på og pande på, ikke også? Helt roligt med øjnene, ikke også? Mm-hmm. Når jeg kigger, kan jeg også se, at nethinden er lidt tyndere, end den var, da jeg var her sidst. Så det er sådan, at man lidt ville forvente med den sygdom, Stargardt eller nethindesygdom. Der er jo ofte noget, der skrider fremad, ikke også? Mor, hvor mange gange skal jeg til øjenlæge? De bliver nok mange gange. Jeg ved heller ikke selv, hvor mange gange jeg har været til øjenlæge. Skal jeg klippe nogle flere af de her runde? Ja, bare gør det. Yes. Så. Tror du, der findes nogle forhindringsbaner, der er lidt ligesom det her? Ja, det tror jeg. Sådan der. Jeg synes tit, at det er en forhindringsbane at skulle færdes ude. Ja. Jeg skal tit høre på dig, når du siger det. Ej, så Silas, vil du godt hjælpe mig og alt sådan noget? Ja. Men en gang, så bliver det måske også en forhindringsbane for dig derude. Sådan der. Så mangler vi bare at sætte en på. Kilder det ikke bare i maven på dig? Men det kilder i maven på mig. Ja. Fordi jeg glæder mig til at komme op og hoppe i den der forhindringsbane. Nej, altså, så når du bliver færdig og kan komme ud på gaden som en prototype. Må jeg høre? Så du vil gerne høre læserbrevet? Ja, tak. Jeg er synshandicappet, jeg er mor, og så er jeg frustreret. Jeg er frustreret, fordi man fra det offentlige har vurderet, at jeg kun har ret til 15 timers hjælp om måneden. 15 timer, der skal dække alle behov fra hjælp med indkøb til hjælp til at følge min søn i skole. Min søn har desværre arvet min øjensygdom og går dermed den blinde verden i møde. Jeg håber, at min søn kan få hjælp både fagligt og socialt. Det vil betyde, at min søn vil have muligheden for at få et mere normalt liv med skole, venner og fritid med normaltseende. Og ikke som min opvækst med skole og mange nederlag og ensomhed. Nå, kommentar. Der er en, der skriver... Jeg tror da godt nok, at hvis jeg havde en alvorlig arvelig sygdom, så ville jeg tænke mig om 2 gange før, inden jeg ville give den videre til et barn, med alle de problemer, det ville skabe for barnet og samfundet. Den har du hørt før. Ja. Ja, altså, vi vidste jo ikke, altså, det er jo fordi Lars, X, var fejldiagnosticeret, ikke? Det er jo også lidt at sige, at der ikke er plads til alle. Ja, og hvad med mig? Skulle jeg så heller ikke have været her? Jamen, det er jo altså... det. Måske bliver det i år. Er den lille fatter, de har sidste spjæt. Mip, mip. Bare giv mig det her. Vens. Ja, ja.
Bare sig til, hvis jeg så drejer noget, mor. Jeg vil gerne have noget cheddarost. Hvor er det smart. Bassi? Ja. Okay. Jeg hopper bare på nogle jordbjerg. Må jeg ikke holde dig i hånden? Bare roligt. Ej, ikke for hurtigt, fordi der er alt muligt underligt her. Der er lige en lille slags rampe. Okay. Ja. Pas på skælderen. Silas. Nej, jeg vil ikke have det der. Jeg spiller jorden er giftig. Jeg kan ikke lige høre dig, skat. Når jeg dør, vil jeg blive en engel. Vil du blive en engel? Sorry. Jeg har 2 liv. Hvad siger du? Jeg har 1 liv. Kører til spor 6 om cirka. Det der har jeg været nu på. Mor, her der er sindssygt store fisk. Se, mor. Se. Ja. Mor, den er svømmet forbi. Se. Er det en rokke? Den vægter til os i den. Du skal bare se så meget, du overhovedet kan. Hej, hammerhaj. Wow, du ser farlig ud. Jeg stiller sådan en slags orm op ad sandet. En slags afland ål, bare alt for lille og smal, og så stiller den op ad havbunden og titter lidt rundt, og så den sætter sig ned, hvis den bliver truet. Det ligner lidt giraffer. Har det været en god dag i skolen? Ja, udover at der var mange, der har drillet lidt. Jo, hvad sagde de? Der var en, der sparkede mig. Var der en, der sparkede? Og så sagde de, at det var din skyld, at du havde handicap på syn. Hvad? De sagde, at det var din skyld. Og så sagde jeg, stop med at sparke, og så sagde de bare, at det var din skyld, at du havde noget galt med øjnene. Nej, det er ikke min egen skyld. Men de sagde det, og jeg ved godt, det er din. Sagde de, at det var min skyld, at der var noget galt med dine øjne, eller min skyld, at der var noget galt med mine øjne? Din. Nå. Det var da noget mærkeligt noget. Ja. Ej, skatte, det er sgu ked af, at du skulle være på. Hvad gjorde du så egentlig? Et andet end bare siger, hvad så og sådan noget, og så løb jeg bare. Det kan jeg godt forstå. Ja, nu har du slået mig. Ja, nu har du det rigtig dødt. Ja, nu har du det rigtig dødt. Ja, nu har du det rigtig dødt. Jeg vil bare gerne spise dit hår. Det er sådan noget lækkert gyldent hø, der er der. Kunne han da godt lige tænke sig.
få sat tænderne i. Ja. Så mas. Den 17. maj. Jeg tror da godt nok, at hvis jeg havde en alvorlig arvelig sygdom, så ville jeg tænke mig om 2 gange før, end jeg ville give den videre til et barn, med alle de problemer, det ville skabe for barnet og samfundet. Man skal ikke føle, at den er unormal. Nej. Det er jo samme alder, mig og Silas havde, da vi fik... Det konstateret. Ja. Og så efter at mit synshandicap blev konstateret, og alle hjælpemidlerne indtrådte, og alt det her, så blev jeg holdt ude og mobbet. Og jeg tænkte jo ikke over, at jeg havde et handicap. Jeg mærkede jo bare, at alt var svært, og men sådan var det jo bare. Og der var ikke nogen, som der sådan sagde, måske er det svært, fordi du ikke kan se det. Fordi jeg vendte jo alt indad. Kritiserede mig selv jo, at det bare var mig, der var dum, og jeg kunne bare tage mig sammen. Og, Godt, I sætter fingeren på overskriften, og så følger I med. Adam og hans far går hen til en båd. Adams far siger, frys. Jeg læser, I gentager. En linje ad gangen. De 20 æg. De 20 æg. Adam siger, Adam siger, se far. se far. Se en masse store æg. Se en masse store æg. Adams far siger, Adams far siger, Clara læser højt, I gentager Clara. og mor er gået til at lave mad. Adam far lægger alle æggene i sin taske. Hej Christina. Hej. Var det spændende? Nej. Det kan også virkelig være svært. skal du hen der? Ja, der er det på koala-bjørn. Skal vi ikke? Du skal flyve. Du skal flyve. Jeg tager åndbød. Hvor vil du gerne sidde, Silas? Bare ikke selv. I dag skal I prøve, hvordan det er at ikke kunne se så godt, og prøve, hvad det er, der kan være svært ved at gå i skole og ved at klare sig, når man har et svagt syn. For Silas, for de andre, der har du fortalt, hvordan det var med dine øjne. Kan du ikke også lige fortælle det? Det er du så dygtig til. Der er noget inde i alle vores øjne, som der hedder nethinden. Hvis I har rigtig gode øjne, så kan vi måske prøve at se den. Så der er noget med dine nethinde og med din mors nethinde. Jeg kalder det for en mordersygdom. I kender godt morder, ikke? Det er dem, som der dræber folk. Så synes jeg, det er lidt ligesom, at der er sådan en lille morder på en måde inde i mit øje og dræber det, som der hedder nethinden. Fra sted til sted, og så når det hele er dødt, så er det bare helt sort. Silas, jeg tror godt, du må dele brillerne ud nu.
Se, det er August. Nej, jeg hedder Bjørn. Nå, man kan jo ikke se noget. Nej, men det er nemlig det, vi skal prøve at snakke om. Hvad kan man gøre, når tingene bliver svære? Som Silas siger, så kan det være rigtig svært at genkende ansigter. Så det kan være en god idé, at man også husker, at man kan bruge sin mund. Så hvis I gerne vil lege med Silas i frikvarteret, så kan det være en rigtig god idé, at man går hen og siger til Silas, jeg vil faktisk gerne lege med dig i frikvarteret. Hej. Så hænger du herovre, eller hvad? Ja. Vil du ikke se ned, Silas? Hvad? Jeg skulle bare høre, hvad det var. Ja. Nu er jeg her, mor. Godt. Karoline, Vega, I med anden mor, kan I godt lige flytte Skal vi rykke os lidt, så du kan springe? Ja. Silas, vi skal lige den vej, som jeg plejer at gå, fordi jeg er virkelig helt vasket. For your convenience on board, ladies and gentlemen, you will find 4 washrooms, one located forward of row 1 and over 3 at row 23. And it's like, You have oh, so many good people. I do. Yes. And I'm always like, I'm so jealous. this guy is good. This guy is very good. Yeah, it's awful if you're dancing with a... Yeah, it's not a good dance, and if it's your favorite song, it's Yeah, just... I know. It's just like, please do something cool, and Yeah. then don't you? It's just like, even though the guy wouldn't do anything like super special or super like, oh my god, But just the cool, connection. but how they hold you, you're Yeah. just like so comfy, and you're like, A lot of guys are always like, do you know who I am? And I'm like, no, I don't. You cannot recognize my perfume? Oh, what? They say that? No? Yeah, a lot of them. But they all wear the same. Oh, I danced with a guy who wears the same perfume as my dad. Okay. I met you in Budapest last year. Okay. Ø, V, E, N, S, I. Øvelse. Hvad står der mere, skatte? Skriv nogle ord. Og så står der D, ligesom i Dorli, og så A, og så N, og så D, og så E, og så... Rolig. G-A-N-E. Jamen, N-O. Hvis du tror, at det var kineserne eller rumvæsener eller sådan noget, der har skrevet det. Ja, men det... Ja. Men vi bliver nødt til at lige prøve igen. Jeg kan ikke se, hvad der står her, Silas. Ja. M-O. M-E-D. Og så er der mellemrum, og så sådan en busstreg, og så kommer der E-T. Kunne du tage den i min hånd? Så husk, hvor langt du har lavet den. Lige så langt skal du ned over på den anden side. Ja, så rundt og ned. Boom. Yes. Perfekt. Og prøv at kigge på dig.
Skal du lige selv se dit øje? Nej, det er blodmunden. Bare med blod over. Ja, lige præcis. Og så lige et hul der. Det er så der, hvor den trætter vejret ind og ud. Du ser en lille smule dårligere end de andre børn i klassen, men jeg synes ikke, at man sådan rigtig kan kalde det et handicap endnu. Men det kan jo godt være, at du får det engang, ligesom far og mor har. Ja. Hvad tænker du så, når du tænker på det? Jeg tænkte lidt, hvordan ser man klare mig, når jeg bliver voksen? Ja. Men er det så ikke meget rart at se på far og mor og se, at de faktisk klarer sig ret godt? Jo. Det tænker jeg, der må være en trøst. Ja, det er det også. Er der noget, du har svært ved med synet, Silas, når du f.eks. skal læse i bøgerne i skolen eller se på tavlen? Nej. Hvad hvis du er ude i frikvarteret og skal lege med dine venner? Så er det kun svært at finde den, fordi for eksempel hvis de er langt væk, og der er jo mange børn, og den der var til idræt. Så da jeg stod af Martha, så var jeg med til at løbe hen til den forkerte, og så fik jeg faktisk på en måde lidt stille ud. Okay. Er lærerne eller er børnene? Af børnene. Okay. Ja. Og det tog mig så til 2 gange. Var det fordi, det var svært at se, hvem der var hvem? Eller var det fordi, du ikke lige kunne huske, hvem der var hvem? Det var fordi, de lignede hinanden. Ja, det er også irriterende, når de ligner hinanden, hva'? Ja. Det er sådan en ting, vi ser mere og mere. Ja. Har du haft brugt sådan nogle filterbriller, da du var barn? Ja, jeg havde de orange. Ja. Og hvordan synes du om dem? Ja, altså... det var jo nogen, jeg fik at vide det. Altså, jeg havde dem på altid, men det var også mobbefaktor. Ja, det er jo det. Ja. Silas, gemmer du hovedet nu, fordi du ikke rigtig har lyst til at snakke, eller er det fordi, du er træt, eller er du ked af det, eller? Træt over i løbet og det ser snart. Ja. Hørte du lidt af, hvad vi sagde? Altså, dit syn, det er blevet en lille smule dårligere. Hørte det hele. Hvad siger du? Hørte det hele. Hørte det hele, ja. Ringer Heidi Rødt Hjerte. Rødt Hjerte. Hallo, så. Goddag. Der var øjenlægedag i går, ikke? Og Silas vågnede med mareridt i nat, og der gik lang tid, inden han sov i går. Du ved bare lige, hvad han skal gå igennem. Ja, og det er jo både godt, Det er både for så kan jeg hjælpe ham, men det er bare heller ikke rart at tænke på. Bil. Leje. Jeg kan godt lide, for man kan høre lyden, at du har de der flotte negle der. Ja. Jeg tror ikke, mine kollegaer de deler den følelse med. Det lyder bare så fint. Det lyder sådan elegant. I forhold til Island der, så vil han gerne ud og se noget natur. Ja, noget natur og noget vulkan og noget gejser og nogle isflager og sådan nogle hvaler, ikke? Ja. Dengang, da mit syn var meget, meget bedre, ikke? Der var jeg med mine forældre i Venezuela, og der så vi delfiner. Vi var ude i sådan en speedbåd, ikke? Ja. Og de der delfiner der, de hoppede bare, det var sådan, man kunne næsten nå dem. Vi var bare inde i sådan helt flok. Ja. Og de hoppede bare og dansede rundt om os. Det var bare så fedt. Jeg håber jo, jeg kan give Silas nogle af de samme sådan, minder eller oplevelser, så han kan gemme, eller du ved, så har han også set det, inden at det bliver too late, ikke? Ja. Fordi det kan jo godt være, at man måske ser et eller andet af de der spændende fisk der, ikke? Ja. Men at det er bare for mig så langt væk, så jeg ikke ser det, men at Silas måske kan se det stadigvæk, ikke? Prøv at se. Island. Nej. Island.
Ja, måske. Kan du se, hvad der står? Det bliver noget, vi aldrig nogensinde har prøvet før. Og noget, vi garanteret aldrig nogensinde glemmer. Ja, det tror jeg nemlig. Ellers så er det sikkert i døden. Ja, det kan godt være, at vi glemmer det, når vi dør. Og der man også gå ned der. Ja, men jeg tror ikke, vi skal. Er der snor for? Nej. Men jeg ved altså ikke, om man må. Jamen, der må man godt, for der er ikke snor for. Er du sikker? Så er det bare baglæns. Er du sikker, mor? Ja, fordi ellers er der bare en snor. Okay. Tror du, vi kan finde nogle hvaler, mor? Der skal nok komme hvaler. Det, som er mit trick, hvis der er noget, jeg ikke kan se, så det er altid godt lige at holde øje med, hvad gør de andre mennesker. Og så hvis du hører, at de siger, vi kan se en hval, så kig på dem, og så se, om du kan se, hvor de kigger henad. Og hvis der er nogen af de voksne, der har børn med, ikke? Så gå hen i nærheden af dem. Ja. Fordi voksne, der har børn med, de er så gode til at forklare. Jeg kunne høre den, Silas. Ja, jeg kan se den. Kan du se den? Hvor fedt. Så du det, Silas? Ja, jeg så den. Noget vandstykket, der er lige et eller andet op. Sejt. Det ligner faktisk lidt spækhugger. Nå, sort og hvid. Ja, jeg så lige måske en lille smule af hovedet og hele finden. Igen. Jeg så godt finden. Sejt, mand. Der. Silas? Prøv lige at komme. Okay, mor. Jeg så nogle af isterningerne lægge. Ja, prøv lige at stå her, så prøv lige at lukke øjnene. Og så prøv lige at høre nogle gange, så vandet derudefra, ikke også? Det er simpelthen så vildt. Lige før, der var næsten sådan... Det var helt vildt. Og ikke hvis du lytter her på stranden. Det skal være længere ude, du skal lytte. Men bare stå med lukkede øjne og prøv at lytte. Don't try to close the tap. Og lidt hurtigt. Jeg tager lige en kniv også, ikke? Vær rolig, mor. Jeg er professionel. Ja. Men jeg tror alligevel, når vi når til stykket, tror jeg alligevel, jeg bliver rimelig nervøs. Det er også virkelig ondt. Og ved du hvad, det tror jeg altså også helt sikkert, at jeg har været dengang. Der er jo nogen, de har øjensygdomme, hvor deres syn sådan er det samme. Det er det samme sådan dårlige hele tiden. Men for os, der ændrer det sig jo hele tiden. Så derfor så... Kan det også nogle gange blive lidt bedre? Meget svært. Jeg kan også huske, da jeg var lille, jeg synes også, det var lidt hårdt, det her. Fik du hjælp dengang? Ja. Det er mor, der tænker mig.
Vi skal ikke snakke. Nå, Silas, hvordan synes du, det går med at se, siden du var her sidst? Er det samme hen i skolen, når du skal kigge på tavlen? Altså, der bruger jeg jo min kikkert. Altså, det har i hvert fald været en rigtig stor hjælp, da jeg fik nogle 2 andre nye hjælpemidler. Både en elektronisk lup og en kæmpe iPad. Okay. Går du i noget SFO, ikke? Ja, nogle gange. Ja, nogle gange, okay. Du vil tit gerne hjem efter skole. Er du træt, eller hvad? Ja. Men har du nogle gode venner hen fra skolen, så? Mest af pigerne. Ja. Det er jo også lige meget, om det er drenge eller piger, man er gode venner med. Det er vigtigt, at man har nogle, man er gode venner med, ikke? Ja. Det er også lidt, fordi jeg ikke rigtig følger med på Beatle. Du følger simpelthen ikke med på Beatle? Ikke rigtigt. Nej, okay. Er der mange i din klasse, der er med på Beatle? I hvert fald drenge. Da du var her sidst også, så snakkede du lidt om, at nogle gange synes du, at de andre børn henne i skolen, de godt kunne drille lidt. Gør de stadigvæk det, eller er de holdt op med det? En gang, fordi de drillede mig igen med noget andet, gav jeg dem tæv. Okay. Jeg prøvede det i hvert ved jeg fald. så ikke helt, om det er godt. Nej. Men, Nå, vil du hvad, Silas? Jeg tænkte, vi skulle prøve at kigge på nogle bogstaver og sådan noget. Okay. Kan du se, hvor jeg peger hen med den her? Ikke rigtigt. Nej, okay. Jeg må gerne springe over, hvis det er. Jeg vil helst gerne have, den bliver sprunget over. Ja, hvad med de næste, der kommer? Kan du se henne? Altså, når man kigger ind på nethinderne, så synes jeg, at den der plet derinde, den er blevet større. Og det passer også med, når jeg måler synet, så er det også blevet en del dårligere, end da jeg var her sidst. Ja. Og da jeg var her sidst, der lå Silas op i normalsynsområdet, og nu er han nede i svagsynsområdet. Men det vigtige er jo, at Silas er godt i gang med at bruge alle de her hjælpemidler, så man kan få de kompetencer, der skal til for at kompensere for det, der er svært. Så ikke man lukker sig inde. Ja. Ja. Du er ved at være træt nu, Silas. Skal vi smutte hjem med? Du har også gjort det godt. Vil du hvad, Silas? Vi ses før det er sommerferie. Tænkte du noget, da hun sagde, at dit syn egentlig er blevet dårligere? Ikke rigtigt. Jeg var allerede begyndt at blive rimelig træt. Det kan jeg godt forstå. Men hvis du har brug for at snakke om noget, ikke også? Så kan du bare sige til. Okay? Skal vi skille radioen? Ja. Jeg tager lige en kage helt, så kan jeg simpelthen ikke. Så er jeg ikke energi nok til at gå og finde den. Prøv at mærke det der. De der små tutter der. De er bare sjove. Jeg kan genkende dem fra dengang, da jeg også selv havde printplader. Ringer rigtig rødt hjerte. Rødt hjerte. Hej. Jeg havde sådan, du ved, håbet på, at det kunne, altså, at det først var om et år, at det ville være så dårligt, som det er nu, eller måske om 2 år, ikke? Altså. Fuck. Ja. Hvad sagde han til det? Egentlig ikke så meget. Hvad skal jeg nu bruge? Tror du, han kan lade være med at vise noget af sin reaktion, for ikke at gøre dig ked af det? Altså, jeg tror det ikke. Det kan også være, at det kommer om 14 dage-agtigt. Ja. At det sådan går op for ham.
frygten for, at den samme historie vil gentage sig for ham. Det der med at hele tiden at blive misforstået. Det er bare ikke særlig tydeligt for andre. Men der er også bare meget, man ikke kan. Det er ret meget usynligt handicap. Ja. Jeg sætter mig ned igen. Ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Statusrapport. Silas går i 2. klasse og får henholdsvis hos mor og far, som er skilt. Silas har mistet en så væsentlig del af synet inden for det seneste år, at han nu har en alvorlig synsnedsættelse og funktionelt i flere henseender er at betragte som socialt blind. Silas har således ikke mulighed for at få præcis den øjenkontakt med kammeraten, der for eksempel aftaler samarbejde om en opgave på klassen eller en leg i frikvarteret. Silas påvirkes meget negativt og bliver ked af det og frustreret. Dette bevirker, at han trækker sig fra fællesskabet og til tider oplever sig ekskluderet. Hvor meget er der endnu? Nu kommer der noget emotionel sårbarhed. Okay. Som beskrevet er begge Silas' forældre blinde, som følger samme øjenledelse. Silas har således fra en tidlig alder skulle forholde sig til meget svære livsomstændigheder, samtidig med, at han for eksempel skal lære brug af alternative strategier, samt håndtere den psykiske påvirkning og sårbarhed, det at miste eller skulle miste sit syn medfører. Det er bare øv at høre sådan noget der. Ja. Men ja. Sådan er det jo. Ja. Jeg ville sådan ønske, der bare var retningslinjer, sådan så at der var den hjælp, han havde brug for, ikke? Mm. Der er noget, der hedder heltetræning. Ja. Vil du ikke prøve at google det? Forening for Heltetræning tilbyder dit barn at blive helten i sit eget liv. Yes. Her bliver et barn mere handlekraftig, spontan, æstetisk og eftertænksom. Eftertænksom, det behøver så ikke lidt mere. Dit barn får mere selvtillid og selvværd. Alle børn har en ressource. Heltetræning giver plads til det enkelte barns unikke potentiale for udvikling. Og så er der sådan forskellige ting. Man kan være agent, 007, Nice Ninja, Da Vinci, Star Wars, ridder, superhelte, red verden. Okay, ved du hvad, jeg tror måske, at han siger, jeg lader meget spændende, mor. Det kunne jeg da godt. Det lyder... Ja, jeg synes, det lyder mega fedt. Jamen, jeg vil altså helst ikke gå til noget. Hvorfor ikke? Jeg vil bare helst ikke. Det er altså meget, meget godt at finde et eller andet at gå til, som man synes er hyggeligt, og med nogle
Nogle nye børn. Altså for eksempel, da jeg startede til dans, det gjorde simpelthen så meget godt for mig. Hvordan har skolen været i dag? Fint. Hvad har været det bedste derovre? Dø. Åh nej, jeg er blind. Jeg kan ikke se noget. Ringer Heidi Rødt Hjerte. Rødt Hjerte. Der er så mange ting, der kommer op til overfladen lige nu. Ja. Både for min barndom og min opvækst. Og, det er ligesom, jeg gennemlever det på en eller anden måde igen. Eller, jeg har ikke fået nogen uddannelse. Og, så alt det, jeg sådan ligesom er gået glip af og mistet, det har jeg jo heller ikke selv haft lyst til at se på, eller lyst til at erkende, eller det har jeg bare ikke haft lyst til, Men sådan er det jo bare. Så nu er jeg nok ved sådan begynde ordentligt at tage det ind. Det er jo mit liv. Og nu har jeg bare Silas, jeg også skal passe på. Ja, lige præcis. Ja. Hey, Bashi. Så er det slut med spilletid. Jeg spiller mig selv inde i et stort hus, hvor jeg fylder det op med zombier, og så dræber jeg dem bare. Bum, færdig. Nå, så er du klar. Ja. Skal vi gå ud og få lavet noget mysli? Ja. Godt, Ski. Jeg skal lige mærke. Kan du høre det? Ja. Det syder også lidt. Så når jeg laver mad, så bruger jeg både næse og ører. Og sådan også bare fornemmelse, konsistens. Skal jeg tage en tur sammen med dig? Ja. Dengang, da jeg var lille også, ikke? Så følte jeg også tit, at jeg var dum, fordi jeg havde svært ved skolen. Og jeg troede også, at jeg var sådan en, som man ikke gad at være ven med. Men det passer jo slet ikke. Nej. Når man ikke kan se, hvem der er over klassen om morgenen, når man kommer, så kan det gøre en også lidt usikker. Og så bliver det svært nogle gange
Og få venner, eller få nye venner. Jeg har faktisk ikke tænkt over det på den måde, mor. Det er heller ikke altid, vi opdager, at vi har vores øjensygdom. Men det er måske nogle gange meget godt lige at forstå. Velkommen til alle sammen. Det er mega dejligt, at I vil komme og hjælpe med at lave alle de her briller, så man ligesom kan lidt prøve at have et synshandicap. Og så jeg får jo brug for jeres gode syn, sådan til at kigge, okay, hvad kan man se? Kan du høre mig? Jeg kan se bolden, du kan ikke se bolden. Og hvis jeg kigger på mig, kan du godt se under mine øjne. Det er pisseirriterende. Det ligner, at jeg har et større udsyn, end man egentlig har. Ja, fordi man ikke ser. We are welcoming Christina next, also Miss Blindspot. So, just... Yeah, hello everyone. I'm Christina, Miss Blindspot, because I have a lot of blind spots in my eyes. Yeah, coming right up. Completely blind. Okay. You want a gold cane or the white cane? I want to tell people about this IDC. Because I want people to understand, and especially for my child. Statuen være. Det er spændende at se, hvor mange der er der. Yep. Hello. Do you know who I am? No? You know. Who are you? Lionel. I don't have my necklace right now. See you later. Ja, det vil jeg gerne. Skal jeg give slip? Hvor dumt. Må jeg egentlig godt være med? Ja, vi leger flue og edderkop. Okay. Jeg har dig. Jeg kan altså godt være lidt dårlig til at ramme mit mål, fordi det er ikke hver dag, jeg kravler heroppe. Men også bare det. Jeg har faktisk også noget, der hedder et synshandicap. Og så hopper jeg lige op på den her.
Det var min stok. Jeg tror, jeg har fundet en god en, mor. Nå nok. Alle ved, jeg er benhård. Alle ved, jeg er benhård. Jeg kan ikke høre mine fans, men jeg tror, de siger, pas nu på, sej Silas, når du går derude. Silas? Hvad? Hvad laver du? Ikke noget, du bryder dig. Ikke noget, du ikke bryder dig om. Slet ikke. Mor, regel nummer 1. Fuck, hvad de tænker. Silas? Ja? Regel nummer 1. Fuck, hvad de tænker.